Det, der tiltrækker mig ved at læse til kiropraktor på SDU, det er, at man kan kombinere det her høje faglige niveau, hvor vi læser sammen med medicinerne, og så sammen med et højt fagligt niveau i forhold til at lære praktiske egenskaber og lære et håndværk, så man kan behandle de her diagnoser, man lærer at stille. Studiemiljøet på kiropraktoruddannelsen, det er mega fedt. Vi er ret små årgange, men vi øver os i samme lokale op til eksamener, og der er mange forskellige årgange, der øver der. Så man kan altid lige tage fat i nogle af de ældre og lære hinanden at kende, og så kan de hjælpe en med et setup eller en behandling eller et eller andet. Så det er et rigtig godt studiemiljø, vi har. Vi har også mega gode faciliteter på studiet. Vi har et stort behandlingsrum med en hel masse forskellige brikse, så man kan vælge den, der passer bedst til en. Så er der også mange undervisere til hver elev, så der er rig mulighed for at få god feedback, når man øver på de her teknikker, når man skal behandle og sådan noget. Så det er super godt. Odense, det er et mega fedt sted at læse til kiropraktor, fordi det er det eneste sted i Norden, man kan læse til det. Men det gør også, at der kommer helt vildt mange kiropraktormæssige ting her til byen, så vores forskningsenhed, Kiropraktorernes Videnscenter, ligger for eksempel også lige herovre på SDU. Så man har ligesom tingene lige ved siden af, og det gør også, at vi kan få undervisning fra forskerne, som kommer med den nyeste viden.